First, we'll be talking about the evolution of navigation systems, how it has advanced and what significance it has had. We'll be explaining how the mathematics and physics behind GPS systems works. We will also be talking about the very first GPS systems and how GPS is being used in a technical theme, as well as which situations GPS systems are being used today. Hej, det her er Jimmy. Jimmy han vil fortælle os lidt om navigationssystemet i 1700-tallet. Tja, ordet navigation stammer fra navi, som er latinsk, hvilket betyder at lede skibe. Senere i 1731 blev sekshanten opfundet af englænderen John Hartley. Faktisk på dette tidspunkt blev et tilsvarende instrument opfundet af amerikaneren Thomas Godfrey. Sekshanten er et instrument, som bruges til at måle vinkler på store afstande. Den kan måle lodrette, vandrette og deriblandt også skråvinkler. En sekstant har et spejl og består af et lille teleskop. Hejsa, det her er Hanne. Hun vil fortælle, hvordan en GPS fungerer. GPS står egentlig for Global Position System. En GPS har altid mindst 6 forbindelser til 6 forskellige satellitter. Rundt om jorden kredser der 24 satellitter i en hastighed af 2 omgange på et døgn. Satellitterne kører i en bestemt kredsløb, hvilket gør den enkelte GPS i stand til at have forbindelse til mindst 6 forskellige satellitter. Normalt har den enkelte GPS faktisk forbindelse til 10 forskellige satellitter. Og nu vil Hanne gerne fortælle om GPS'ens historie og frem til nu. Det var USA's forsvar, der udviklede GPS-systemet. Civile kunne anvende systemet, men der var en sløring på, så der var en vis usikkerhed. Det gjorde til, at den ikke kunne anvendes til terror. Den 1. maj 2000 fjernede USA sløringen, og systemet blev nu anvendt i samfundet på mange forskellige måder. Det kan anvendes som sikkerhed i forhold til biltyveri med GPS i bilen. Den kan bruges til at se, i hvilken fysisk form en person er i, eller finde en hjertepatient med en pacemaker. Fra at GPS'en blev anvendt af soldater i krig, bliver den nu brugt af turister til at finde rundt i et fremmed land.